Hejsan. I dag skal vi se den her kvinde drikker 180 liter cola om måneden. Det er luksusfælden og blev lagt op 13. marts 2024, det er et par måneder siden. Og den har fået en helvedes masse visninger. Eller en helvedes masse, 52.000. Det skulle alligevel okay, men det tænker vi lige skal se. For nogle, Marianne, der vil det her jo svare til et års forbrug, særligt af cola. Men for dig, der svarer til en måneds forbrug. Fuck. Så er der sat med sodavand. Jeg går ud fra, at det er hende der med de 180 liter cola om måneden. 180 liter. Hold da kæft. Hvordan er det muligt, altså? Så hun bare bæller for hårdt fra solen stop til solen står ned, eller hvad? Hvordan er det muligt overhovedet? Ført af Drangerab. Hej. Velkommen til forlystelsesparken. I kan se, så står jeg jo med hænderne på ryggen. Ja. Og hvis I godt kunne tænke jer at se, hvad jeg har på ryggen. Ja, det, jeg synes, det er lidt kikset ved luksusfælden. Det er, at de skal lave alt muligt sådan. Vi skal gøre det her for at se, hvor mange penge I har brugt. Eller prøv at åbne den her, så kan du se, hvor mange penge du har brugt på Mars bar. Eller et eller andet dumt. Så synes jeg... Jeg synes jeg virkelig sådan er en del kikset. Men hvad fanden kan jeg gøre ved det? Umiddelbart, I skal åbne den taske der og se, hvad der er i den. Stå og drikke så meget cola om, altså, det er 180. Jamen, Og stå... det er også sundhedshjælper, ikke? Fuck, altså det... Jeg tænkte sgu nok, det er ikke den eneste, der opdager det. For satan. Og drikke så meget cola om, altså, det er 180 liter om måneden, vi snakker. Jeg ved ikke. Dem her, dem har jeg set før. Det er sådan nogle rigtige Metallica nogen. De er helt sindssygt, de her to her. Og som bruger alle pengene på deres skide kat og tager på fucking koncerter. Finde den rigtige vej ud af vores gæld og kan hjælpe os med at finde ud af, hvad det er, vi gør galt. Det ser meget dystre ud. Det ligner jo fandme Team 10 der, man sådan. Det er skattepapirer. Og der kan vi jo fortælle dig, at du i dag skylder 149.000 kroner. 1.000 kroner i indeværende år. Det er jo sådan, en skat, de har en rentetilskrivning på 8% om året. Det vil sige, i det her tilfælde bliver det til 12.000 kroner. Og hvis vi trækker dem fra de 18.000, du afvikler med, så er der altså kun 6.000 kroner, der reelt går ned som nedskrivning på den her skattegæld. Men den afviklingshastighed, der er i dag, så vil det tage 13,5 år. Hold nu kæft. Det Jesus. Det er det. er alt for lang tid. Det er ja. Jamen hun ligner, hun er bare utilfreds. Det var hun også, der er så programmet. Hun ligner også bare en, det kan aldrig blive godt nok. Det er alt for lang tid. Ja, men ja, det er lang tid, men for fanden. Det er jo sådan der. Copenhagen, 10.000 kroner på 4 dage. Ja, 10.000. Det er det, I står til at skulle bruge. Jeg kan sige, det gør vi ikke i år. Nej. Men måske til næste år. Men i år gør vi den ikke, fordi der har vi fået billetterne i gave af min mor. For eksempel at skulle sælge billetterne og Tenthouse og så videre til Copenhagen i år, jamen så, så kan I ikke bruge pengene alligevel på noget gæld eller lignende, fordi at det har været en gave fra Eriks mor. Derfor er det, jeg finder det fuldkommen uetisk at ikke bruge gaven til en gave. Ja, det kan jeg godt huske, da hun sagde det der. Og man kan blive helt sur, når man fucking ser det her. Fordi jeg tror, at Erik, eller hvad fanden han hedder, mor, hun vil da hellere have, at når de står i pengenød, at de bruger pengene, eller får pengene for billetterne i stedet for, og så bruger på gæld. Og det ved hun også godt, men det er jo, de vil jo bare gøre alt for at komme til den skide koncert der, mand. Uetisk at ikke bruge gaven til en gave. Men hvis det er det, der er bedst for dem, altså, at bruge gaven til en gave, det er jo ligegyldigt. Hun mister jo ikke noget ved, at de bruger det til noget andet. Altså, nu har hun givet gaven, så hvad de gør med den derfra, det er jo også til dem, for fanden. De ved jo, hvad de gør ved det bedste ved det. De gør jo det bedste. Det kan hun ikke se. Siden luksusfældens eksperter forlod Ragna og Erik, og de er nu tilbage den seneste. Nå ja, den er så sjov, den scene, der kommer efter, den er med. Men er den der det? venter eksperterne en overraskelse. Please. Nu kommer hun gående med en kat, der lige har været til dyrlægen, så hun er stresset. Katten er stresset. Det ved hun. Hun gider ikke snakke med eksperterne, fordi de har været dumme. Så skal I se her. Hun tog det meget personligt, du blev ramt. Ekstra ærgerligt, at det ender så bræt med Ragnar, ikke? Ja. Men vi er glade for, at du vil.
Nu Ravne, hun kommer med en kat, der lige har været til dyrlæge, så vi skal lige lade hende passere. Nå. Fordi der er en meget stresset kat i en kasse. Se, det er helt barnligt, det der. Simpelthen så barnligt, at hun gider ikke snakke med eksperterne overhovedet. Hun gider ikke engang sige, hun gider ikke engang kigge mig i øjnene. Hun kommer bare gå med sin fucking kat, der er skide stresset af en eller anden mærkelig grund, som hun bare ved. Og hun er ok. Både katten og... Jeg sad lige og forestillede mig, at det kunne være sjovt, altså lige at tage den scene her, så er konen spærret inden. Og hun er ok. Både katten og Agner. Ja. Det er godt. Men sidste gang vi var her, der havde I jo de her 2 muligheder, I kunne vælge. Og I valgte løsningen med at gå efter og lease 2 biler, skille af med jeres gamle biler, og kan man sige, have en madpost på 4.000. At sælge sin egen bil og så lease 2. Altså det er sgu da lige dumt, så burde de skulle da bare lease 1. Det giver ingen mening. De burde lease en bil, og så sælge den bil, de har i forvejen. I stedet for at lease 2 biler og sælge den bil, de har i forvejen. Så er det med de 2 leasede biler, de går lige op med den, de har i forvejen på et eller andet tidspunkt. Kommer an på, hvor meget de leasede selvfølgelig. Men når de rejser hele verden rundt for at høre et eller andet lort til musik, så tror jeg sgu, det kommer meget over, og så er det faktisk gået tabt det hele. Ja. Og når vi kigger på, hvordan I har brugt jeres penge den seneste måned, jamen så har I klaret det med bravur. Altså, der har ikke været nogen. Det er han meget glad for. Og hils Ravne, ikke? Jo. Ja, helt endelig, Ravne. Og have det godt. Jo, tak. Og rigtig god festival. Jo, tak. Hej. Hej med. En omgang. Smid et like, subscribe, hvis vi skal se nogle flere af dem her. Der er rigtig mange af dem her har jeg set. Jeg har ikke set dem alle sammen. Jeg ved ikke om der går nogen. Den der har jeg ikke set i hvert fald. Det kan være, vi kan se det næste gang. Like, subscribe, og så ses vi. Farvel, pikhoveder.